Nu skal vi til Afghanistan og se tilbage på krigen der. Marcus Knuth har været udsendt først som soldat og så siden diplomat i Afghanistan for Udenrigsministeriet. Og de oplevelser beskriver han i den bog, som det indeholder op her, der hedder Soldat og diplomat. En bog, der både er positiv i forhold til den internationale indsats, men samtidig kritisk over for mange af de politiske beslutninger, der har gjort livet mere end almindeligt svært for de udsendte. Jeg spurgte ham, da jeg interviewede ham om, hvad forskellen var på det Afghanistan, som man rykkede ind i militært, og så det Afghanistan, der er i dag. Min tolke for eksempel, som jeg lærte rigtig meget af afghansk kultur af, fortalte tit og ofte gerne om, hvordan Afghanistan var under Taliban, og det var jo simpelthen et rædselsregime uden lige. Jeg kan huske, de fortalte historier om, der lå sådan en bakketop oppe, ikke så langt fra den danske ambassade faktisk, hvor der var en stor tørlagt swimmingpool med en 10-meter-vippe, og der tog Taliban unge kvinder op og smed dem ud fra 10-meter-vippen, uden vand i, for hvis de havde haft et kæresteforhold, inden de blev gift eller noget. Og der hang, lig af unge drenge, der havde barberet skægget af eller noget, på grund af den her sharia-lovgivning. Så hvis man tager det som udgangspunktet, så er vi jo kommet utrolig langt. Men det har jo været en kæmpe udfordring. Det tror jeg alle ved i dag. Og en af de mere triste oplevelser, jeg havde, da jeg var på vej væk fra Kabul en af de sidste dage, på vej til et møde for at sige farvel til en britisk diplomat, var en stor selvmordsbombe mod en Shia-befolkning, som var blevet anbragt af sunni-ekstremister. Det vil sige, nu var de gået fra ikke bare at bombe vesterlændingene, men også at bombe hinanden, altså sekterisk vold. Og det er jo en trist udvikling, når man har arbejdet så længe og så hårdt på at prøve at skabe fred i landet. Føler du, de internationale styrker har gjort en forskel i landet? Jamen, det har de helt sikkert. Når man kigger på Geresk, hvor vi danskere jo primært var, det Geresk, jeg oplevede i 2008, versus det Geresk som soldat, versus det Geresk, jeg kunne besøges igen i slutningen af 2011, var to vidt forskellige steder. Der var kommet ro, der var blevet åbnet skoler, der var kommet handlende i gaderne igen og så videre. Så ja, det var der. Men efter de 3 år i Afghanistan læste jeg et år på Harvard Universitet, hvor jeg brugte meget tid på at fokusere på netop, hvad vi gjorde godt og ikke så godt i Afghanistan. Og en af de ting, jeg tror, vi kan lære fra det, var, at vi satte jo meget hårdt ind militært til at begynde med sammen med amerikanerne. Og brugte meget lidt tid på opbygning af retssamfund og institutioner osv., hvor det nok skulle have været den anden vej rundt. Altså amerikanerne... Ja, fordi i den her der er du også lidt ude med riven imod altså diplomatiet og EU og hele den der, hvad skal man sige, hvordan alting bliver så omstændeligt. Altså jeg vil sige, ikke efter det danske diplomati, fordi de danske diplomater arbejdede virkelig benhårdt, men EU-diplomatiet kunne virkelig være tungt. Og en af de beslutninger, man tog, men altså, det er jo nemt nok at se i bakspejlets lys tilbage i 2001, var, at amerikanerne skulle uddanne den afghanske hær, og det er de jo dygtige til, må man sige, amerikanerne. Og italienerne, og undskyld, hvis jeg smiler, de tog sig så af det afghanske retssamfund. Og så kan du selv regne ud, hvordan det gik. Og 5 år senere, så var der jo ikke et fungerende retssystem i Afghanistan, hvilket gjorde, at mange afghanere sagde, jamen den her nye regering, vi har fået, hvis der ikke er lov og orden, hvis der ikke er en domstol eller en politimand, der kan forhindre mine døtre i at blive voldtaget, eller min butik i at blive plyndret, jamen så kan det godt være, at vi har en stærk hær, der kan kæmpe mod Taliban, men daglig lov og orden, det er jo det vigtigste. Så jeg tror, en af sådan, de her lessons learned var, at vi måske skulle have gjort det lidt omvendt. Altså mere vægt på at bygge et samfund, der fungerer op, og mindre på de militære virkemidler. Er det i virkeligheden byråkratiet, som gør, at man ikke er nået længere i genopbygningen, eller er det en vægtning af, at man har lagt mere vægt på krig og den slags en genopbygning? Så jeg tror, det er en blanding af ting. Der er også noget historie i det. Jeg nævner for eksempel i Geresk, hvor vi danskere, der i 1800, jeg tror omkring 82, var britterne på en af deres, jeg tror det var deres andet felttog i Afghanistan, hvor de havde nogle meget, meget hårde kampe mod de lokale afghanere, eller stammer, og hvor tusindvis af folk døde.
Og du må forestille dig, at de her stammer i dag, de har jo ikke noget fjernsyn, de har ikke noget radio. Så de sidder om aftenen og fortæller historier om, hvad deres forfædre lavede. Og de slås mod britterne, og mange af dem blev slået ihjel. Så at netop britterne blev sendt til de selv samme områder, var måske ikke den klogeste idé. Der kunne man måske have sendt nogle andre nationer ned. Men byråkratiet, for at vende tilbage til den del af spørgsmålet i EU, var meget, meget omstændigt. Og en del af, at EU's mission ikke fungerede så godt, som den kunne, hvilket var frustrerende, når man ved, hvor hårdt de danske svende kæmpede nede sydpå, mens EU's politimission man havde nogle rigtig gode danske politifolk, men der var også nogen fra andre nationer, som brugte mere tid på at drikke kaffe og hygge sig. Du fortæller i din bog jo også om livet som soldat, og det her, som du var inde på lidt i starten, at miste nogle nære soldaterkammerater, eller også afghanske venner eller samarbejdspartnere. Hvis du sådan skal se på det nu, hvad har det så betydet for dig efterfølgende? Altså det når man gennemlever det ude på jorden, er det jo nogle meget kraftige oplevelser. Du må regne med, at jeg kom fra et kontor i en bank i London, og var selvfølgelig reserveofficer, men jeg havde aldrig været i krig, jeg havde ikke haft uniformen på i nogle år. Og så pludselig, så står du i en situation, hvor folk skyder efter dig, hvor du ryger cigaretter med en kammerat den ene aften, og den næste dag, så er han sprunget i luften. Man indser først senere, hvor ondt det gør, tror jeg. Men samtidig bliver man også meget bundet af opgaven, hvilket gjorde til, at jeg følte, at jeg var nødt til, efter de 6 måneder derude, kunne jeg ikke bare sige, nu tager jeg tilbage og er økonom i en bank igen. Men det gjorde, at jeg tænkte, at jeg er nødt til at prøve at støtte på anden vis. Jeg kunne godt regne ud, hvis jeg tog tilbage igen som soldat, så ville det jo på et eller andet tidspunkt gå galt. Jeg tænkte med min sådan baggrund som økonom, så kunne jeg måske gøre mere virke eller mere nytte i Udenrigsministeriet. Det var jo så den vej, jeg valgte, som var en god oplevelse. Og i første omgang, der vælger du faktisk at tage afsted. Altså dels så sker der noget med finanskrisen og den bank, du er i, som kan være den udløsende faktor, men samtidig beskriver du jo også det her, hvordan du har den der følelse af at være uddannet til det her, og gerne vil være med til at gøre en forskel, eller føler en form for pligt over at være med. Er det så for tung en byrde, man så har efterfølgende i sit liv, når man har været så tæt på at miste? Udover det at skrive bogen, så jeg tror, en del af den måde, man bearbejder de tab, man har gennemlevet, var netop ved, for mit vedkommende, at tage tilbage igen. Og der er mange soldater, der er taget tilbage igen og igen. Jeg valgte så at tage tilbage som diplomat, og var glad for, at Udenrigsministeriet ville kunne finde en rolle til mig. Men det var ligesom min måde at sige, jamen jeg kan ikke bare sige stop efter et halvt år. Jeg er nødt til at gå ned og gøre noget mere. Og man indser hurtigt i et land som Afghanistan, at jo længere tid du er der, jo mere kan du bidrage med, fordi du forstår virkeligheden på jorden, og det er utrolig nyttigt, når man så sidder og skal være med i del af de politiske beslutninger. Så dine praktiske erfaringer som soldat, de gav dig nytte eller gavn? Det gavnede dig, da du var diplomat? Jamen, helt sikkert. Netop for, og der kommer jo, fordi det er et svært område at arbejde i, så mange soldaterne roterer over halve år, og mange diplomater roterer, de er der sjældent mere end et år eller 2. Så der er mange nye hele tiden, så det, at jeg var der i 3 år, gjorde jo, at jeg kunne være med i nogle... Det er en historie. Jamen, lige præcis. Ja. Og jeg kunne huske, der var en sjov lille anekdote, at der kom en amerikansk ambassadør ned, som blev kaldt Chemical Bill, fordi jeg mener, han havde været ambassadør tidligere i Colombien. Og han sagde, men derude, der sprøjtede de jo bare de her kokainplanter, så vi kunne bare sprøjte alle opiumsplanterne nede i Helmand. Men forestil dig en afghansk bonde, og hvis du kommer med en helikopter og sprøjter hans mark, som han lever af. Altså hvis han ikke støttede Taliban før, så ville han i hvert fald gøre det, når du havde sprøjtet hans mark, og han ikke havde noget at leve af. Så igen det der med at forstå, hvem har man med at gøre, og hvordan får man bygget en tillid op til dem i virkeligheden, for at få det til at gøre nytte. Tak fordi du ville fortælle om din bog. Det er interessant at læse. Det er mig, der takker.